Jægerkorpset blev dannet 1. november 1961, midt under den kolde krig. 13 mand blev valgt ud af i alt 130. De blev udset til at danne en eliteenhed inden for hæren. Fjenden var dengang Warszawapagten. Jægerne trænede til at kunne blive indsat bag fjendens linjer, især i Østtyskland og Polen. Lige siden korpsets start har det stort set levet i dybeste hemmelighed. Jægernes motto har i næsten 50 år været plus esse quam simultatur. Mere at være end at synes. En værdi, der lever lige så stærkt i dag som for 48 år siden. Danskerne kunne følge de grænseoverskridende strabasser på aspiranten. Kulminationen på korpsets benhårde optagelsesprøve. Der er kun ganske få, der kommer igennem og når frem til den endelige selvtillidsprøve. En institution i korpset. Sådan så den ud i 1973. Og sådan så den ud i 1993. Og netop det, at alle jægere siden tidernes morgen har måttet gå gennem de samme udfordringer, er en afgørende del af jægernes selvforståelse. Korpset har altid søgt at holde sig ude af offentlighedens søgelys. Det princip blev dog brudt i 1993 i tv-programmet Eliten om korpsets optagelsesprøve. Det var noget langsomt den anden vej. Det var også meget sumt derude. Er du med for? Nej. Du er kun halvt færdig. Ja, det gør jeg ikke. Godt. Vi slår plat og kron igen. Vi er et sted i Sverige i efteråret 2007. Jægerne skal træne kamp i snæver rum. Kendt af enhver computerspiller, men her er ammunitionen skarp. En fejl kan koste liv. Både her og på skarpe operationerne har jægerne mulighed for at bruge nogle særlige høreværn. De lukker automatisk ned for lyden, hver gang der er en eksplosion. For eksempel for de mange flashbang-granater. Vi træner patruljens og delens rumkamp. Hvis vi har en eller anden gidselsituation, nogen der har forskanset sig i et hus, så trænger vi ind i huset et givet sted og rydder huset systematisk, rum for rum.